Hello. Ja. I dag er jeg her nede. I dag der vil jeg gerne lige vise jer noget sejt. Og sejt er... fuck. Jeg tabte lige min telefon. Så. Så har jeg mit nyt headset. Ja, yeah, mit headset. Mit headset. Ja, yeah. Jeg skal få et nyt headset. Gaming headset. Yeah. Fuck. Okay, fuck. Jeg tabte den igen. Fuck.